Hos Design People designer vi fysiske produkter og brugeroplevelser, digitale brugeroplevelser. Og dermed kan man sige, at hele IoT-området er faktisk noget af det, vi har allermest fokus på. Vi synes, den kombination er at designe det fysiske produkt og få den digitale oplevelse med og få det til at hænge sammen i sammenhængende brugeroplevelser, skaber værdi for de forskellige brugere. Nogle af de IoT-løsninger, vi arbejder med, det er smart heating, løsninger for Danfoss, som er energibesparende, således at de kun varmer huset op, når jeg er hjemme. Men det kan også være professionelle produkter, som professionelle ovne fra Hovne, som bliver nemmere at bruge og servicere, fordi de er koblet op på internet, og fordi brugeren møder en app, som vi har designet. Vi har valgt at indgå partnerskab med IoT Week 2019, det vi synes, at det er vores område, IoT. Vi vil gerne møde flere mennesker, skabe flere kontakter. Vi vil også gerne være med til at fortælle om, hvordan man løser det rigtigt, hvilket vi mener er gennem design innovation og brugerdrevet innovation. Vi har allerede fået en masse ud af vores partnerskab i forbindelse med forberedelserne af IoT Week. Der er meget networking i partnerkredsen. Nu kommer aktivitetsniveauet til at stige, og nu handler det så om vidensdeling med virksomheder, og selvfølgelig er vi der også for at åbne op for nye samarbejder med virksomheder, der har lyst til at udnytte IoT-mulighederne i deres regi. Så det er vidensdeling og partnerskaber og samarbejder med nye kunder, der motiverer os til at være en del af IoT-virksomheden.